det vigtigste for du skal have for at blive en god elektriker, det er at du har hovedet med dig. Du skal være rigtig dygtig til matematik, hvis du skal blive en god elektriker. Og så skal du så samtidig også kunne noget med hænderne. Jeg er med ved skills, fordi min lærer han spurgte mig, om jeg ikke ville tilmelde mig skolemesterskaberne. Og det vandt jeg så, og så gik jeg så videre, så nu står jeg her. Jeg har valgt at blive elektriker, fordi det er et springbræt til en videre uddannelse. Og det er en god basisuddannelse, og der er masser af arbejde at få.